Vi skal i gang med overrækkelsen af Dansk Landskabspris 2013. Det er Danske Ark, Kommunale Park- og Naturforvaltere og Dansk Landskabsarkitektforening, der står bag prisen. I år uddeles prisen under temaet Stille Steder. Jeg vil også bare med at sige tak for mange bestillinger, der har været i år til vores team Stille Steder. Haveselskabet, som jo har den her have inde på Frederiksberg, går helt tilbage til 1830, men kom til at ligge på den placering, vi har i dag i 1882. Selskabet hed dengang selskabet til blomsterkulturens fremme, så det er jo noget andet end vores lidt mere mundrette haveselskab i dag, hvor det lyder næsten lidt fladt. Men vi vil gerne tale om frihed, for det har vi i Silkeborg, og vi prioriterer det, og vi ønsker også at sikre det i fremtiden. Og det vil jeg gerne komme ind på i det her oplæg. Jeg vil gerne fortælle om den definition, vi har arbejdet med, og hvorfor vi overhovedet har sat det her på dagsordenen i Silkeborg Kommune. Der har Danmarks største skov og meget mere. Jeg har tænkt lidt på under debatten, der er så meget snak om at man skal ikke nyskabe, men der er jo en disciplin, som den her forsamling kender mere, det er, at skabelsen sker alligevel gennem langt. Der er jo 3 nominerede, der bliver givet 2 priser, og vi vil først give den lille landskabspris for 2013 under temaet Stille Steder til Silkeborg Kommune. Prisen er på 10.000 kroner, og det er for deres strategi med udpegning af stille steder, som juryen finder er et stort forbillede for andre kommuner. Må jeg bede repræsentanterne for kommunen? En sådan klar og prioriteret indsats for forbindelse for den øvrige kommunale. Ikke alle kommuner kan reservere en sjettedel af arealerne til stilleområder. Men Silkeborg Kommune går her foran med et stærkt eksempel. Haveselskabet Dansk Landskabspris 2013 på 50.000 kroner for at udvikle haveselskabets have som et sted, hvor der bare er plads til at være. Tillykke, og vi er kommet herover. Når man kommer til Frederiksberg rundt og gerne besøge haven, er det ofte Frederiksberg have, man vil. Men over i det venstre hjørne er en lille unge. Den er ikke noget særligt, men det er haven inde bagved. Her er et univers af forskellige stilarter og tidsbilleder. Her er noget for enhver smag. Gennem generationer og forskellige landskabsarkitekter præget havens karakter, som nu fremstår med mange unikke rummer. Haven står som en kontrast til de omkringliggende travle byrum og fordrer fordybelse. Et kærkommende tilbud i den travle by. det er jo overvældende, og det er fantastisk, at sådan et stille rum alligevel er blevet set. Og bliver brugt af nogen, der sætter pris på, at det er stille. Og jeg har jo kun været med et lille bitte øjeblik i havens historie. Der er andre, der har været med længe. Haven er, som den er, og den er bevaret, og den har udviklet sig, og netop har den egenskab af at være en lille perle. Så du skal hække det. Men diplomet tager vi med hjem på kontoret. Tredje buket blomster. Jeg vil gerne bede Sønderborg Kommune om at komme op og få den sidste buket. Til haveselskabet, til Silkeborg og også til Sønderborg. Jeg skal i hvert fald en tur ned og prøve det der Vives 2. Jeg håber, at debatten og snakken her, den fortsætter herudenfor. Tusind tak for en spændende eftermiddag.